HB Køge-træner Henrik Lehm var skuffet over holdets præstation i både eget og Vendsyssels felt efter nederlaget på 2-1 en søndag. For anden kamp i træk blev det søndag til et nederlag til HB Køge, der på hjemmebane tabte med 2-1 til Vendsyssel i en kamp, hvor alle tre mål kom efter selvmål. Det gjorde også kampen til en noget speciel oplevelse for værternes træner, Henrik Lehm, der var utilfreds med holdets præstation i begge felter. Der er ikke noget, der hedder fortjent i fodbold. Det var selvfølgelig svært at vinde, når vi lavede 2 selvmål. Det tror jeg aldrig, og jeg har oplevet som træner, jeg synes, og vi tabte kampen i de 2 felter. Vi har nogle perioder i vores eget felt, hvor vi står lidt meget på hælene, og det kostede os, og så havde vi kampens 2 største chancer, som vi ikke scorede på, så vi var simpelthen ikke skarpt nok i begge felter. Er skuffende, og vi nu for anden weekend i træk ikke får point i kampene og mistede muligheden for at komme med op i tabellen, hvor det er rigtig sjovt, siger han til klubbens hjemmeside. Med søndagens nederlag forbliver HB Køge på 1. division 7. plads med 4 point op til Esbjerg FB på 3. pladsen. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang.